us here. Ja, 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 ja
Mình hàn vỡ hay đây. Ui. Hella peace. Du Sechser!
Er det, hvor fandt du det hen? I min lomme. I din lomme, nå, okay. Prøv at se, han havde en lille kiste. Godt se. Hold it.
godt spillet. Der er det gør man, det gør det selvfølgelig. Og nu er vi her nede til Grovborg. Bare lige løber ned og score første gang. Det er godt afhøjet. Olli, han
Åh, jeg ser det. Det er rigtigt. 5-2 ved pausen, når vi lige spørger. Okay. Sådan en svær dreng. Det tror jeg er meget velkendt, når man bare siger. Yeah. Jeg bliver der sat tvivl ved det, man siger. Ja, ja, det gør det nemlig. Det er i hvert fald meget forskelligt. Ja. Jeg har så lagt ind i skolen, men det er godt. Hvad skriver du? Det er helt vildt. Der er modighed.
godt, jeg ikke tog ansvar for at finde skøn, så jeg tror ikke, jeg kan det. Kom, Vilas! Kom, Vilas! Kom, sig sådan et lille bitte telt. Ja, sådan et femmertelt. Ja. Ja. Sådan der i gamle dage, hvor man stod under sådan en... Ja, sådan et telt. Der har været regnslag inde i det. Det er gamle, gamle kamera. Ja.
Ui. Ja, hvem de var, ja. Kender man lige. Nej, det er ikke så godt. Ja. Hej, jeg er ikke så smart. Hej, det er det. Hej, det er det.
Ja, det er almindelig undervisning. Jo, jo. Jo, jo. Men så har vi mindre tid til forberedelse. Ja. Så må det jo være. Ja, og så får så der færre, så de afleverer. Så de færre afleverer.